så er det blevet tid til endnu en historie fra det store spilunivers. Til at hjælpe mig med det, der har jeg altså den søde Anders Friis. Og Anders, i dag der skal vi jo altså tale om konsollernes fremtid. Og hvorfor skal vi det? Det skal vi jo for det første, fordi nu har vi både set Xbox's kommende bud på en konsol, og nu i fredags der så vi, eller i torsdag så vi jo så Sony's bud på en konsol, og derfor så er det jo egentlig ret relevant at sige, og vi ved også, hvad der kommer til at være inde i dem nu, og så kan man jo stille sig selv spørgsmålet nu, jamen hvad så, når den er kommet på banen? Er det så sidste generation, vi kommer til at se af konsoller, eller kommer der en PS6 og en Xbox whatever de nu når frem til, Series Infinite, eller hvad de nu kan finde på at kalde den, ikke? Og det er jo det store spørgsmål. Og jeg har jo altså en helt klar holdning til det her, for jeg synes allerede, at det kan virke lidt oldnordisk, det her med, at vi skal have spillekonsoller. Altså den her kasse, der står ved siden af vores fjernsyn, og har gjort det i faktisk mere end 40 år. Der har vi haft en eller anden kasse ved siden af vores fjernsyn, op på vores fjernsyn, og så spille nogle spil. Og til tiden i betragtning, hvor CD-afspillerne blev ryddet af vejen, pladespillerne ryddet af vejen, og VHS og DVD osv., så er det da en smule underligt, synes jeg, det her med, at vi stadigvæk skal have en spillekonsol. Er det ikke det? Jo, og det er faktisk, nu siger du fjernsynet, og det er altså Phil Spencer, som jo er chefen for Xbox, altså det vil sige hele Microsofts game-division, fordi når vi siger Xbox, så har vi måske en tendens til at sige konsoller. Og det vil Xbox faktisk lidt væk fra. Han går faktisk ud og siger, prøv at høre, Xbox er meget mere end en konsol. Xbox er alle spilplatforme. Og han går ud og siger, lige nøjagtigt fjernsynet, det ser han som nøglen til, om konsolen overlever om 10 år. Fordi hvis vi ikke har noget, der hedder fjernsyn om 10 år, så er der heller ikke noget, der hedder konsoller. Og der har han jo en pointe, fordi... når jeg sådan egentlig kommer til at tænke over det, kan man sige, jamen... Det er måske den generation, som vi tilhører, Thomas, det vil sige de her 40-50-årige, og så ned til omkring 30. Jamen, vi kender fjernsyn. Men dem, der er yngre end det, det er sgu ikke sikkert, at de har et fjernsyn. Altså, de ser faktisk serier og underholdning på alle mulige andre platforme. Og der har han jo en pointe, tror jeg faktisk, til gode Phil Spencer. Så det er os, der holder liv i konsollerne, Thomas. Det må vi jo nok bare kende. Ja, vi er sådan set enige i det, der bliver sagt her, og også Phil Spencers udmelding her. Men jeg synes altså ikke, det afhænger af TV'et. Fordi at, efter min mening, så kunne vi jo lige så godt have en app på ens TV, eller et eller andet, der minder om et USB-stik, som man bare sat ind i. Og så vil man så kunne hente de her spil her. Måske ikke på nuværende tidspunkt, men vi må det lige være der. Ja, og det er jo også det, som han går også videre ned og snakker netop, altså det du også siger her, det er jo cloud gaming. Altså ligesom at have det på en eller anden form for ligesom Netflix, ikke? Og der behøver du jo ikke engang at have noget, du sætter i tv'et. Der ligger det jo simpelthen virtuelt eller oppe i skyen, og så er det simpelthen et spørgsmål om at have en wifi eller internetforbindelse, der er hurtig nok til at kunne afvikle det her. Så det tror jeg sådan set også, og jeg tror, han har en pointe. Altså jeg tror heller ikke på, at vi har set konsoller om 10 år. Ikke i den form, som vi kender det. Men spørgsmålet er så, hvorfor ser vi stadigvæk konsoller? Hvorfor går vi alle sammen og ser frem til, at nu kommer der nye spillekonsoller? Hvorfor er vi ikke bare allerede der, hvor vi bare kan kaste os over cloud gaming? Jamen, det er internetforbindelsen. Det er simpelthen latency. Altså i Danmark, jeg tror, vi er meget, meget, meget forventede og meget forkælede i Danmark, når det kommer til internetforbindelse. Altså de fleste, eller ikke de fleste, men store del af i Danmark, der har du altså fiberforbindelser. Det er faktisk, i København har I faktisk et problem, fordi det er sådan noget gammelt kover fra stavningstid, ikke? Men ude på Børlandet, der har vi fiber. Og fiberforbindelser, det er jo virkelig noget, der kan sende nogle megabyte over disk. Men hvis vi tager til f.eks. USA, eller bare vores naboland i Tyskland, de har altså ikke super gode internetforbindelser der. Hvis du tager f.eks. til Midtvesten i USA, jamen, så er det også igen gamle telefonkabler fra igen engang den første Roosevelt, han var præsident. Ikke? Og det kan altså ikke skyde de her konsoller over. Men når vi får i løbet af de næste 10 år noget netforbindelse, om det så bliver Starlink, eller det bliver 5G. 5G kommer også til at spille en rolle i det her. Jamen, så kommer vi til at se cloud gaming. Det gør vi helt sikkert. Og så er det fuldstændig lige meget, hvorfor en platform du egentlig har som hardware. Bare den kan vise noget. Jamen, tror du så, at for eksempel PlayStation og Xbox har deres berettigelse? Altså, vil vi stadigvæk holde fast i, at jeg er til PlayStation, jeg er til Xbox, jeg er til Nintendo? Altså, hvis vi spørger Phil Spencer, så siger han, at det der, det er forældet. Altså, hardware er fuldstændig forældet. Han forstår faktisk slet ikke, at det er, at man har det i dag. Og han hiver Fortnite frem som eksempel, fordi PlayStation kom jo til at slå crossplay til ved en fejl. Mm. Sådan, så du kunne sidde og spille Fortnite
en Xbox mod en Sony konsol ejer mod hinanden. Og det skyndte de så at slå væk igen. Og hvor han siger, det er simpelthen forældet. Men igen, så har Xbox har jo en større interesse i at få nedbrudt den barriere, der hedder eksklusivitet, fordi de er upcoming. Sony, der er markedsleder, de har interessen i at bibeholde det her. Og der har vi jo sådan lidt, vi har snakket lidt om det før, at der er nogle ting i teknologibranchen, hvor vi mangler at få nogle lovgiver på banen, fordi det er egentlig konkurrenceforvridende at gå ind og gøre det her. Så hvis vi også kommer til at se noget inden for de næste 10 år, hvor der er nogle konkurrencemyndigheder, der går ind og siger, prøv at du må ikke på den måde at ekskludere andre fra din platform, jamen så er det også slut med eksklusive titler, så fuldstændig lige meget, så kan man konkurrere på hardware, kun på hardware. Men så hvad tror du, at fremtiden ligesom bringer? Lad os sige, at konsollerne bliver smidt i skraldespanden, og vi går over til ren cloud gaming, eller på anden måde, så spiller vi altså uden de her kasser ved siden af fjernsynet. Vil der så stadigvæk være sådan, at man vælger for eksempel, når jeg tager et PlayStation abonnement, tror du, det er dem, som er de egentlige spillere også i fremtiden? Ja, altså det er, ja, om det lige bliver Sony eller PlayStation, det ved jeg ikke, men vi kommer i hvert fald til at se en måske 5, vil jeg tro, altså nu skal man jo passe på med at spå om fremtiden, ikke? Men måske 5 abonnementstjenester, som vi ser det på Netflix, HBO, Amazon osv., den type der, så der er måske 5, vi kan vælge imellem. Og hvem de 5 så bliver, jamen det er jo så noget af det, som de er ved at positionere sig til lige nu. Microsoft vil jeg sige står stærkt, fordi de netop allerede er ret langt på cloud gaming. Sony ser ud som om, jeg kan ikke rigtig se, hvor Sony er henne i det her, det vil jeg sige, vil være bekymrende for Sony. Fordi hvis de ikke får positioneret sig nu, så bliver de altså sat af. Vi har allerede Amazon, der er i gang. Vi har allerede Google Stadia. Vi har noget Nvidia. Vi har Steam. Altså, kunne man forestille sig, at PlayStation laver en blockbuster, og simpelthen er for sent ude? Altså, det er jo risikoen ved det, og det har vi set. Det kan ske. Altså, så hvis de ikke får positioneret sig og snart, så er det altså en reel risiko, at Sony ikke, simpelthen ikke følger med tiden. Og så kan man jo så sige til PlayStations og Sonys fordel, jamen så i hvert fald lige nu, der råder de over vel nok det stærkeste bibliotek af eksklusivtitler, og i sidste ende, så er det vel altså indholdet, der sælger, om det så er en kasse ved siden af fjernsynet, eller et abonnement, eller hvad nu det er. Men også bare lige for at understrege det her med, at gaming ikke er blevet til det her cloud gaming endnu, som vi har set over film og tv og musik osv. igennem længere tid nu. Det er vel også fordi, at både det her med forsinkelse, men også at spillene fylder så meget mere. Ja, altså det er jo klart nok, at det båndbredde, du sender ud, selvom du har 4K i serier, jamen så er det jo forholdsvis beskedne megabit i sekundet, du skal bruge. Hvorimod, hvis du skal have interaktion den anden vej også, hvor du skal reagere på hvad brugeren gør, jamen så er det klart, så vil det kræve meget større båndbredde, end det vi har nu. Men Anders, med det her tror du så ikke godt, vi kan konkludere, at det er formentlig sidste gang, at vi ser spillekonsoller, som vi kommer til at se dem i efteråret i fremtiden? Jo, sidste. Og jeg vil i hvert fald være 100% sikker på, om ikke andet, så er det næst sidste generation, vi ser. Jeg siger sidste. Så kan vi jo se om 7 år, hvor vi er henne. Ja, præcis. Og her der er det jo selvfølgelig igen meget, meget rart og fedt, hvis I vil byde ind med jeres meninger. Hvad er jeres holdning til det her? Hvordan tror I fremtiden ser ud for spillekonsoller og for gaming i det hele taget? Det kan vi jo også være, vi alle sammen ligesom dig, Anders, bliver PC Master Race. Og nu ser du det der med fiberforbindelser i Jylland, ikke? Og nu sidder du jo et meget øde sted, så det er klart, der er jo ikke noget at lave. Altså, så et eller andet skal I have lavet over jo. Så det er godt, jo, jo. I har de her fiberforbindelser. Det er fuldstændig egen udvikling. Det er simpelthen egen støtte. Det er jo også sådan, I holder jeres internet kørende. Der er jo så langt imellem jer, så I bliver nødt til at, have et eller andet kørende for jer derovre. Så det er skide godt. Ja, det er sådan, det skal være. Godt, Anders. Tak for snakken. Og til jer, der så med, jamen husk endelig del og like og smid en kommentar. Og til vi ses, så må du have det så dejligt.